Måske har de vundet arbejdskampen, men kampen om de ufaglærte arbejdspladser i Silkeborg er så småt ved at være tabt. Er der egentlig noget at fejre i dag? Nej, det er det nok ikke. Situationen er alvorlig for de omkring 100 SID'ere, der i dag var mødt op til jubilæet. Mange har for nylig mistet deres arbejde, og arbejdsløsheden i byen er på kort tid steget fra 10 til 15%. Den er stadig på vej op. Vi er glade ved, at vi er her endnu. Vi er glade ved, at vi ikke er helt usynlige. På opslagstavlen hos LM Glasfiber hænger en anden sang. Om lidt er der stille, står der. Om lidt er det forbi. For nylig drejede fabrikken nøglen om, og mere end 100 mand blev fyret. Nu lægger nogle få ansatte hånden på de sidste ordrer. Og det gør vi færdigt, inden vi lukker helt. Udover LM Glasfiber er også busfabrikken, papirfabrikken og flere andre arbejdspladser lukket for nylig. Arbejdspladser, hvor især SID stod stærkt. At vi skal altså have tiltrukket nogle arbejdsgivere, vi skal have tiltrukket nogle arbejdspladser til vores by. Der er jo ingenting. Altså, vi er jo så utrolig mange om budet. Ja. Altså, vi kan jo ikke gøre andet, at vi må bare klemme på og forsøge at påvirke politikerne, at vi skal have gjort nogle ting, for vi kan ikke gøre det selv. Altså, vi kan ikke tiltrække arbejdspladserne til byen alene. Ved jubilæet i dag mente mange, at den kommende motorvej vil trække flere virksomheder til Silkeborg. Formanden selv mener, at uddannelse er vejen frem. Det er ikke moderne at være ufaglært længere, og ingen ung bør i dag nøjes med at være ufaglært. Det hører fortiden til, at man er ufaglært. Man skal tage sig en uddannelse. Silkeborg afdeling. Længe leve! Hurra! Hurra!